Hej. Sådan opretter du dig på viden.se.com. Du åbner din browser og går ind på viden.se.com. På siden klikker du registrer for at få oprettet en bruger. Her indtaster du din e-mail, dit navn og vælger et password. På den næste side har vi brug for lidt flere oplysninger om dig og din virksomhed. Vi har derfor brug for, at du taster din virksomhedsnavn, hvilken type virksomhed du er i, din adresse og dit postnummer. Vi vil meget gerne give dig den seneste viden om Schneider Electric. Jeg håber derfor, du har lyst til at skrive dig op til vores nyhedsbreve, webinarer og events. Når du har indtastet alle oplysninger, trykker du på Registrer. Siden vil nu bede dig om et 6-cifret nummer, som du modtager på mail. Nu er du oprettet på viden og klar til at komme i gang med læring og undervisning fra Schneider Electric. Tak fordi du så med. Ha' en god dag.